Jeg sidder her ved siden af min smukke mandala og har trukket tre kort til dig. Og du har jo valgt et, to eller tre, hvad der lige tiltaler dig. Først vil jeg lige fortælle, at jeg hedder Malene Munk og har den kærlige have, hvor jeg inspirerer til at bruge naturen til at connecte med dig selv. For vi at få kontakt til naturen og kontakt til det, der er større end dig, så hjælper det faktisk med at se en masse mønstre, der kan hjælpe dig på din vej. Men nu til kortene. Det første, hvis du tog nummer et, det er her. Og de her kort, jeg har ikke set før nu, hvad der var på. Lige det her kort, det kommer fra sådan et The Power of Surrender set, altså med poweren af at overgive sig, altså enten give slip på eller overgive sig til noget. Den her, det er Surrender Your Ego, altså give slip på dit ego. Og hvis du trækker det her, så er budskabet til dig, at du skal dyrke taknemmelighed. Og du skal være til tjeneste for andre fra dit hjerte af. Og at dit stort ego kan arbejde imod dig. Men med ydmyghed vil du komme tættere på din mål. Og det er jo tit den her balance, vi har mellem ego og sjæl, og balancen mellem hjerte og tanker. At vi prøver at tænke os til, hvordan kan vi hjælpe andre, og vi har måske en målsætning eller et mål eller nogle begrundelser for, hvorfor vi gør det, som måske ikke er enstemmelse med dit hjerte, men hvorimod, at du... Altså for eksempel, hvis du, jeg vil hjælpe for at tjene penge, i stedet for, jeg vil hjælpe via mit hjerte, og så automatisk kommer jeg til at tjene penge på det. Så det er sådan, hvilken energi du lægger i det med at hjælpe andre, og der kan ego altså godt forstyrre os, altså at sætte en masse tanker i gang. Så her er det, så træk nummer et, prøv at give slip på egoet og flytte opmærksomheden ned på hjertet. Hvis du træk nummer to, den kommer fra et sæt, der hedder The Flower of Life. Ja, blomstrende livet, eller det blomstrende liv, hvad vil man oversætte til på dansk? Og hvis du trækker nummer to, så er det healing, som du har behov for her nu. Og det er at mærke ind til dig selv, at det at give og modtage kærlighed i alle de mange forskellige... skygger det kommer med, eller forskellige nuancer det kommer med, smukke nuancer, er nøglen til healing. Og at hver sygdom er en symbolsk besked fra den ene del af dig til en anden. Og det har både noget at gøre med dit følelsesmæssige respons til livet. Og prøv at tillade dig at hele og hele dig selv. Brug din viljekraft, din intention og din visdom, du har til at forstå, at med medfølelse øh,
er, at du kan bære det, du, altså det, som du bærer, det er medfølelse, du kan. Og blive tryg og tillidsfuld og intim med dig selv, før du prøver at hjælpe andre. Og respekterer også andres ret til at bære deres smerte i den måde, at de finder det på i forhold til deres højeste selv. Og smerte er den måde, dit højere selv prøver at få din opmærksomhed. Og det er den måde, at det altså fuldstændig fantastiske univers, som også er dig, vi er jo en og alle, altså den her samhørighed, du er moder jord, du er kærlighed, du er univers også, at det er den måde, at du bliver fortalt, hvor på du er i ubalance. Og det universet og dig selv ubevidst, vil jeg sige, prøver på at gøre alle mulige måder for at bringe dig i balance, så du kan udfylde dit fulde potentiale. Og alt er perfekt i lige disse øjeblik. Så hvis du træk kort 2 og måske mærker noget sygdom, så er det, fordi der er den her ubalance, og det er faktisk en hjælp at opleve de her ting. Jeg ved det med det samme, hvor jeg begynder at blive forkølet, for eksempel. Jamen, kæmpe signal om, sænk farten, tag det roligt, du har for gang i for mange ting. Og på samme måde, så kan forskellige ting... Jeg ved ikke, om der er noget symbol i min lille finger her, fik jeg klippet i, da jeg lavede min mandala, og så der kom også bloddrop på. Men for eksempel, måske kender du Louise Hays bog, Helbred dit liv, og der er et fint opslagsværk med, hvor du kan slå op, hvis du har ondt et sted, eller har en eller anden sygdom. Hvad kan de underliggende følelser og tanker være? Og det kan være en måde at se på sin sygdom, og der er mange forskellige måder, men det er ja, ofte en vink med en vognstang til, hvor er du i ubalance, og så prøve at se det som en gave til, hvordan kan du så komme bedre i balance? Og det kan jo både være med kost eller motion, eller tanker eller følelser, og der er en masse... eller indretning af dit hjem eller have, hvordan du går til verden. Så der er masser af måder, hvordan vi kan justere og få hjælp, og selvfølgelig også stadigvæk få hjælp af læge og medicin, hvis der er behov for det med din sygdom, men også kigge på de underliggende ubalancer, der kan være i det. Og også det her med sygdom, det kan jo ikke være de store. Det kan måske bare være en forkølelse eller lidt ondt i halsen, eller et eller andet, der lige trykker lidt på lænden eller skuldrene, hvor er det, der lige er noget smerte lige nu. Så er vi kommet til 3'eren. Og der skal jeg altså fat i en lille bog, jeg har ved siden af. Det er skønne Kuan Yin orakelkort, som er sådan en velsignelse for det feminine guddommelige. Hun er Kuan Yin smuk gudinde. Og her, hvis du træk kort nummer 3, så er det lyden af en særlig fløjte. Nu skal jeg lige se her. Jeg kan fortælle, at jeg bruger meget naturen og bare læser naturens tegn i det daglige. En gang imellem trækker jeg kort og tager det ud af de guidninger, der er på kortet eller bøgerne. Jeg lægger ikke de store oplæg, fordi det mest er til min
egen ting. Men det er nu, det kan være rart at få noget ud fra også fra kort som supplement til at læse i naturen, hvad der nu er. Nå, den her fløjte her, det er den vilde fløjtes toner. Og jeg læser noget af den. Det er en større, men det er et fantastisk sæt. Så nu får du altså lige noget af det her. Dømmekraft sætter dig i stand til at træffe valg, der stemmer overens med dine spirituelle intentioner. Som tonerne fra en vild fløjte, som bevidst og med renhed skærer gennem alle vibrationer, kan du ved hjælp af din dømmekraft holde dig tro mod dine værdier og din spirituelle bestemmelse, uden at lade dig fange af distraktioner. Hvis du ønsker at vokse spirituelt via kærlighed, glæde, fred og overflod, er det godt at kunne skelne mellem højere og lavere vibrationer i dine valgmuligheder. Spændende, spændende. Jeg har trukket mange på den her, og jeg har faktisk aldrig stødt på den her. Ja, jeg kom bare til at tænke på, jeg har i mit årsforløb, der har jeg sådan en oversigt mellem forskellige vibrationer, hvor de ligger. Det kommer vi ind i netop for, fordi det er så vigtigt, hvor er det, og det kan være svært at springe fra en tilstand af depression til glæde. Altså, der er en stige, og man behøver ikke tage hver enkelt step med, men der er alligevel nogle forskellige følelser og tilstande, der har forskellige vibrationer, og det er altså ja, vigtigt at have en forståelse af, hvordan de vibrationer, vi udsender og vi omgås med, og det den store indflydelse, vi kan have via vores tanker, vores intentioner og fokus og de handlinger, vi foretager os, og så på den måde få skabt nogle gode vibrationer omkring os. Og jeg læser lige en lille smule mere her. Det er klogt, at der accepterer alt i livet og undlader at vurdere mennesker eller situationer som gode eller dårlige. Nogle er mere behagelige end andre, og alligevel hænder det, at en udfordring kan vise sig at bringe os stor vækst og muligheder, som efterfølgende bliver til velsignelse. Det betyder dog ikke, at det er klogt at afstå fra at vælge. Vi har behov for vores dømmekraft, som vejviser på vores vej til de oplevelser, der er mest glædesfyldte, opløftende og nyttige for vores sjæles vækst. Dømmekraft er ikke det samme som fordømmelse. Den afgør ikke, at nogle ting er bedre eller værre end andre. Dømmekraft er evnen til at vælge ud fra ønsker eller intentioner. Hvis vi har en intention om at vokse gennem glæde og spændende oplevelser og ikke gennem lidelse, kan vi bringe vores dømmekraft til at træffe valg, som føles udbredende og opløftende og ikke begrænsende eller drænende. Dømmekraft er nødvendigt på alle livets områder, fra det fysiske til det spirituelle. Om så det gælder den livsstil, vi vælger, de mennesker, vi vælger at være sammen med, eller de ting, vi bruger det meste af vores tid på. Og selv de typer spirituelle energier, vi påkalder, hjælper dømmekraften os med at forme vores virkelighed. Ja. Ja. Ja, der er mere, hvis du har den her, men det er faktisk noget af det, som jeg arbejder med her i Den Kærlige Have, det er jo at styrke dit indre lederskab. Jeg kalder både selvkærligt lederskab og kærligt lederskab. Og noget af det, vi både arbejder med på årsforløbet og min mentorforløb. Men den her netop, som der faktisk var nævnt her med at når du ved dine værdier og dine intentioner, og virkelig ved, hvad er det, du ønsker at skabe, så kan du meget bedre tage lederskab, eller tage de valg, det kræves. Så du står nemlig stærkt i dig selv, og har det her lederskab, så du kan træffe valg, som nære dig, altså, og det er i alle aspekter af livet. Så den her virkelig, altså at tro mod din essens, dine værdier.
dit hjerte. Ja, det var lidt tanker her i forhold til efteråret, og jeg har tunet mig ind til dem i forhold til, hvad du har behov for at høre nu her i efteråret med den energi, vi går ind i, som jo er en transformerende tid, hvor vi nu her med jævndøgn går ind i et halvt år med mere mørke, altså der er mindre dagslys og mere nat. Og først med halvt år, så bliver der mere lys. Så derfor er det så vigtigt, at vi har fokus også på vores indre lys og lyser det op. Der er intet galt med mørket, det er lige så godt, og vinteren er fantastisk til at fordybe sig og komme under jorden og se, hvad der virkelig gemmer sig dernede af spændende ting, som så kan spire til foråret. Ja, jeg synes, det er en fantastisk efteråret. Alle årstider er fantastisk. Men den her transformerende tid, og det er også den her, vi skal gøre klar til vinteren. På en eller anden måde er det jo både at høste det, der sået fysisk og mentalt her i løbet af det år, der er gået. Men også på en eller anden forberede os, og den her transformerende tid forbereder os til vinteren, hvor at vi... Ja, forpupper os lidt, for vi har behov for den her mørke og fordybelse i løbet af vinteren. Men for at kunne tillade os det, så må jeg her ved efterårs både gøre klar og sådan, lave rede nærmest i hjemmet, men også sådan, mentalt have tillid til livets processer og gøre det klar, træffe nogle valg, at man er støttet og næret og fyldt af kærlighed, og føler, man er godt på vej. Så tak, for at du så med her, og jeg vil elske, hvis du følger mere med her i Den Kærlige Have, Love Grow Shine. Det kan du både gøre på Facebook og Instagram, og der er en Facebook-gruppe og nyhedsbrev, og der er... masser af muligheder, og hvis du virkelig kan mærke, at det er også tid til at committe dig, så er der også mulighed til det, hvor jeg tager dig i hånden og kan hjælpe dig med at gå den vej og skabe et liv efter dit hjerte, dine værdier og altså din unikhed og dine drømme. Men tak.